Jamen, vi skal fremme over stepperne. Vi skal ud og score og ikke forsvare for meget. Kasper Inghardt, med både Rømer og Polle ude i karantæne, så ligner det jo unægteligt, at du skal ind og spille på midtbanen i søndagens kamp mod Sønderjysk. Hvordan ser du egentlig frem mod den kamp? Jamen, jeg glæder mig. Glæder mig til at spille, og glæder mig til at spille om point, og ligesom ikke få vasket den plet af i noget Sønderjysk, men i hvert fald få gjort det bedre, og forhåbentlig gå videre til næste runde. Vi havde det jo svært nede i Haderslev sidste søndag, og alligevel så får vi scoret det her vigtige udebanemål. Altså, hvordan skal vi gribe kampen an på søndag? Jamen, vi skal frem over stepperne. Vi skal ud og score og ikke forsvare for meget. Altså, det 1-1 gør, at vi har et bedre udgangspunkt, men vi skal ikke ned og stå. Vi skal frem og score, og det tror jeg også på. Hvis det nu lykkes at slå Sønderjyske samlet på søndag, så ligner det jo også, at det kunne blive en potentiel kamp, to kampe mod AGF i næste runde. Så hvordan spår du egentlig Randers FC's chancer i det her Europa Playoff-spil? Jamen, dem spørger jeg som gode. Nu skal vi lige videre til næste runde først, men hvis vi så får AGF eller OB, så AGF har i hvert fald en god statistik mod. Så det vil være fedt og to fede kampe, så det ser vi frem til. Og Kasper Inghardt, så er det jo heller ikke nogen hemmelighed, at du desværre ikke fortsætter Randers FC efter sommer. Hvad betyder det for dig at slutte godt af i Randers FC? Jamen, det betyder rigtig meget, og jeg glæder mig også ekstremt meget til den her kamp og slutte. Slut godt af på hjemmebane, om det så bliver den sidste, eller om vi får lov at gå videre. Men i hvert fald får lov at spille den sidste kamp, det glæder mig til.